Kan du komme med papiren, Julie? Julie, kom her. Jeg småt dig. Det er til barnet. Ja, det er 50 kroner bud, skulle vi høre. 75. 80. 90 kroner bud. 100 bud. 110. 120. 130 har jeg hørt. 150. Kom med. 160. 170. 200. 210. Det er 201, 205. Og den skal også sørge for, at den bliver rigtig godt lang her. Jeg kan ikke flyve, hvis du vidste. Kan du ikke? Nej. Så vi har en mere. Nej. Sådan, så skal vi lige have den her del midt på den her ballon her. Sådan, så åbner du lige den ene arm. Luk. Det ligner en flæk vand. Det var vist ikke helt rigtigt, hva'? Okay, vi stopper dem lige hernede i midten. Ned i midten. Bare stop hernede. Nu løber vi jo om i de farver, som vi synes, de skal være i. Det vi havde før. Det er blå og rød, vi skylder med den her gang. Er du klar? Så skal vi se, om vi kan gøre dem helt færdige. Og så skal I hjælpe med at sige de trylleord. Er du klar? Hånden ind over her. Hånden ind over. Og så siger vi de magiske trylleord sammen. Vi siger, hokus pokus og filiokus. Hun er kan ikke lide kokos. Og så prøver vi at stikke hånden ned. I vil godt sætte hånden ned på samme tid denne gang, så der ikke er noget snyderi. Værsgo, begge to hånden ned i på en gang. Og så trækker vi tørklædet op her. Sådan, og nu har vi så tryllet.